Så har vi jo været i Gilroy, hvidløgens land. Der var fantastisk mange hvidløgsmarker. Og så selvfølgelig besøg det store factory outlet i Gilroy. Kursen er vendt mod Santa Cruz. Santa Cruz Beach. Vi skal jo lige ned og se på lidt babes og lidt kiting. Og ja, hvad er der nu er på en kalifornisk strand. Så der er lige en 45 minutters drive, før vi er Santa Cruz. Det har været helt fantastisk at køre igennem bjerglandskabet, som vi har haft bag ved os fra Gilroy til Santa Cruz. Der kommer man igennem et stort bjergeområde. Så man kan lige se lidt af det her. Hej! Jeg er nu i Watsonville, og det er jo et fantastisk landsted. Vi gror en masse spændende ting herude. Blandt andet nogle mexicanske chilier. Nogle kæmpe, store mexicanske chilier. Jeg har lige købt en hel pose af dem her. Men jeg kan desværre nok ikke få dem med hjem til Danmark. Så, men jeg kan jo nyde dem herovre. Hej, vi står her ved Santa Cruz Bay i Californien. Og det er jo en fantastisk udsigt, der er her. Solen er ikke så varm, som den plejer at være på det her tidspunkt. Men det blæser også godt her. Men det er jo også lige ud til The Pacific Ocean. Så der er en god vind, men det er jo en fantastisk udsigt. Kører vi ned langs Santa Cruz Beach. Jeg kan godt forestille sig, hvor fantastisk flot det er. Han er en rigtig varm sommersoldag.
Og her der kan man få hotdog on a stick. Det er ikke ret meget ved at være i Santa Cruz lige nu. Det er pivregner. Og ja, så er der sgu ikke rigtig meget ved at prøve rutsjebaner. Så ja, det bliver helt vildt. Her i april i Santa Cruz. Det havler. Kunne ved om man også kan lege skøjter her. Man kunne lege surfboards og både og sådan nogle ting. Men de har da vist mere brug for et par skøjter eller nogle kælke eller noget her. Så lidt vildt. Spøjs oplevelse.